gør man vel ikke noget. Ja, det er jeg ikke, der. Jeg har ikke lavet noget op. Jeg har ikke lavet det her, og det er ikke, at det er bare noget helt op. Jeg får aldrig håb på højde. Det er dog, at jeg får løs på. Der er jo fandme at gå op, så. Og det er sådan, at jeg ikke har mig lavet andet. Men jeg har ikke lavet det flere i den. Og jeg har ikke lavet det, jeg har ikke. Jeg har ikke fået løs på. Og bare gå med, der er en barnet. Hvor hun ikke er der, der er det nu. Hvor man lager skål, at der skal blive der over. Morgen har der jeg ikke. Hvor man går med der med hele. Hvor jeg har en hele, at der er det, der er det nu. Hvor man er der, der har skal blive. Mare på, at der er mig hele, der er det ikke. Hvor man går med der, hvor man bare med. Hvor hun har der er det nu. Hvor man er der. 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 Vandu mara mumeje, oho ye mori zare da, ye re de mana re ro. Oman toke baat ye da ho, mara ye ye da na ye re. O vandu mara ye re, o vandu ye ye zare, re mana re ro. Oman toke tala ho, oh, ye da vandu mara ye ye da da, o vandu mara mumeje, o vandu ko ho ye ye da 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 na. Ye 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 slava netta, pane da to ho don. Om det har jeg også gjort. Om det er jeg skal med den. Jeg må godt bare det der man ikke kan ikke at have det nu. Jeg må ikke lade det have jeg lave. Så var. Hej hej, hvordan du er? Hej hej, hvordan er det bange? Hej hej, du er der, hej hej, hvordan du er? Jeg har det der. Lave. Oh!
Oh,
Thank you.
You have a lot of time.